Arkæologer arbejder med fysiske spor fra mennesker, der har levet før os andre. Fund som lædersko, potteskår og menneskeknogler er med til at fortælle, hvordan livet har udfoldet sig i fortiden. Ofte når man i København vil bygge et nyt hus, lægge vandrør i jorden eller grave ud til en metro, skal arkæologer fra Københavns Museum tjekke jorden først. Det kan måske synes omfattende og tidskrævende, men gør man ikke det, kan viden om Københavns historie, man ikke kan få på andre måder, gå tabt. På udgravninger er arkæologerne opmærksomme på at dokumentere og gemme informationer. For eksempel opmåler de den præcise placering af de enkelte jordlag med en GPS, og kan hermed systematisk plotte fund ind i forhold til forskellige lag i udgravningen. Arkæologer tager fysiske fund op af jorden, så de kan undersøge dem nærmere. Og de tager prøver af jord, som for eksempel kan indeholde frø og kerner fra fortidens planter. Nogle fund kan identificeres af et trænet arkæologøje, mens for eksempel bittesmå fund fra jordprøver skal undersøges i mikroskoper. De mange fund og jordprøver bringer arkæologerne ind på museet til undersøgelse i arkæologisk værksted. Her sorterer de fundene i bunker af for eksempel potteskår, dyreknogler og metalsøm. Og så placerer de dem systematisk i værkstedet alt efter materiale. Nogle fund kan kun tåle at ligge køligt og fugtigt og i mørke, præcis som da de befandt sig under jorden, hvor de har ligget godt beskyttet i mange år. Arkæologerne renser og vasker fundene fri af jord, så de kan identificere materialer, dekorationer, størrelse osv., og på den måde komme tættere på historien om, hvad genstanden har været brugt til, af hvem og hvilken tid den stammer fra. I den proces måler og registrerer de fundene og gemmer oplysningerne i en database sammen med data fra udgravningsstedet. Herefter pakker de forsigtigt fundene i æsker og gemmer dem for eftertiden. Nogle fund fortsætter rejsen og kommer videre til naturvidenskabelige undersøgelser. De arkæologiske fund kan efter udgravning og fundbehandling blive en del af forskningsprojekter. Og enkelte af dem bliver en del af museets udstillinger, hvor publikum kan møde de mennesker, der boede i København før os.